Når man strikker to op sokker, så strikker man jo enten magic loop eller rundt på de her bøjet strømpepinde her, curved DPNs. Og rigtig mange gør det som jeg, at de slår op med et 8-talsopslag, fordi det er klart det letteste. Og når man så går i gang med at strikke, så er det bare ikke altid, at det der opslag der, det er blevet helt lige så fast, som man gerne vil have, det skulle blive. Og så kan man jo enten kigge på det og tænke, ah, det er træls, jeg ikke kan få det fast, og så bare travle op. Det synes jeg ikke, man skal gøre, fordi det er super, super nemt at stramme op bagefter. Og man kan enten vente, til man er helt færdig, eller gøre det, mens man ligesom kan få fingrene lidt ind i strømpen og kan mærke den. Så nu vender jeg lige kameraet om, og så viser jeg dig, hvordan at, du får strammet det her op, så de bliver rigtig fine i toen. Sådan her. Så har vi vores strømpe her, og hvis man kigger indeni, så kommer min garnenden, den kommer heroverfra, og man kan ikke bare hive i den, og så strammer man det hele op. Det, der højst sandsynligt sker, det er, at den knækker i stedet for den her tråd her. Men det, du kan gøre, det er, at du tager din pin her, og så bevæger du dig lige så stille og roligt ud til den første maske her, du kan se, der er løs. Og det, du gør, det er, at du strammer lidt i den. Sådan der. Så bevæger du dig videre til det næste ben på masken, altså den næste maskes ben. Strammer lidt op der, og så går vi videre her og strammer lidt op. Nogle gange, så kan det faktisk være en fordel at gå sådan nærmest en halv maske hen her. Der kunne jeg lige mærke, at jeg fik fat i noget, der ikke var masken også. Så skal man slippe med det samme, hvis man opdager, at man ligesom får fat i mere end bare masken. Sådan der. Nu skal jeg lige se her. Jeg synes ikke, at denne her den blev strammet ordentligt op. Det kan være, at jeg fik fat i noget forkert, så nu tager jeg lige fat her. Hvad sker der noget der? Nej. Sker der noget, hvis jeg trækker her? Yes, yes, så skete der lidt. Så hele tiden så er jeg ligesom inde og mærke med, hvorhen sker der noget, når jeg trækker? Hvad skal jeg have fat i, for der sker noget? Skal jeg trække op, eller skal jeg trække nedad? Altså enten så kan man jo trække den her vej, så sker der ikke så meget. Hvis jeg trækker nedad, så sker der lidt mere. Kan du se, så strammede den lidt til, men nu var det som om, den kom ikke rigtig med. Så jeg strammer lige lidt mere her. Og lidt mere her. Og det her, det er sådan lidt et pillearbejde, og det tager sådan et lille stykke tid at få gjort. Men jeg kan godt lide at gøre det, og man skal jo selvfølgelig gøre det, inden man hæfter ender. Fordi at vi skal jo gerne have skjult alt det her ekstra tråd her. Det vil vi gerne have med ind på vangsiden. Prøv at se den her. Den her driller lidt. Så hiver jeg lidt mere i den. Fordi hvorfor er det, den driller det over for den her. Og det du også kan se nu her, sådan, så kom den. Det du også kan se her, det er jo, at masken, den bliver jo ikke fuldstændig usynlig. Det er ikke sådan, at der er en fuldstændig usynlig overgang fra det her ned til det her op. Fordi masken, den ligger jo drejet. Den her maske her, den ligger drejet vores opslagsmaske. Og sådan er naturen på sådan et 8-tals opslag. Prøv at se her. Den her. Hvis jeg strammer her, så fik jeg strammet den der op. Men det var den forkerte vej. Jeg vil den her vej. Og jeg skal jo ikke have dem strammet til, sådan, så de er strammere end de andre masker. Jeg skal ligesom have sådan, så de har samme størrelse som de andre masker. Sådan her. Så kunne du se, så fik jeg fat i den. Og det jeg siger, det er jo, at det kan være et værre pillearbejde. Det kan tage et lille stykke tid, det her. Men jeg synes stadigvæk, det er langt hurtigere og langt mere tilfredsstillende, end at hele tiden sidde og travle op og ikke kunne forstå, hvorfor det ikke bliver pænere. Man prøver at strikke maskerne drejet og drejer dem endnu mere og strammer endnu mere og prøver med en tyndere pind og lige lidt hjælper det. Fordi det vil altid, stort set, blive ved med at være løst. Så derfor så kan man lige så godt bare stramme op her, eller vælge et helt andet opslag. Jeg er bare rigtig, rigtig glad for det her 8-tals opslag. Se, der kom den. Så derfor så er det den, jeg foretrækker. Og det her, det går jo også meget hurtigere, når jeg ikke lige har kameraet med her, når jeg bare sidder med det, uden at have kameraet på. Sådan der. Sker der noget her? Nej. Jo, den kommer der. Se. Man kan se, så strammede den sig. Sådan der. Godt.
Og sådan her bliver jeg ved, indtil jeg kommer helt herhen. Sådan her blev mit slutresultat, når jeg er færdig. Så inden jeg gør mere, så går jeg så lige ind og bearbejder min opslagskant sådan her, så jeg lige kan trække lidt mere i det. Og nu kan I se her, prøv lige at se en ordentlig strak ekstra garn, der kom der. Så tager jeg fat i min løse ende herinde, eller min opslagsende er det jo. Og så trækker jeg bare i den. Sådan der. Sådan så jeg har fået den strammet til. Sådan der. Og sådan der blev det her opslag her strammet op, så det ikke længere er løst. Sådan her. Og jeg strikker to op sokker nu her. Og jeg strikker efter en gammel basisopskrift, jeg har på to op sokker, og den linker jeg lige til herunder. Jeg strikker i det her enormt smukke garn her for birk og bav. Og jeg skal også nok lige skrive farvenummer og alt det der. Jeg strikker på både strikkepinden, eller både strømpepinden, Curved DPNs, og de her, de er fra Neko, og de er en reklamegave. Garnet, det har jeg købt. Sådan her. Og det her, det er jo bare en helt almindelig to op sok, og i min opskrift, der får du faktisk en lille bitte minikursus på, hvordan du strikker sådan en to op sok. Og hvis du holder øje med min shop, så går der bare en små 14 dage, så udbyder jeg nemlig et to-op kursus, hvor du får mulighed for at strikke hele tre forskellige hæletyper. Og det er et to-op kursus for dem, der gerne vil lære at strikke to-op sokker.